Jeg er landet nede ved Turné i Slovenien, og det her, det er deres helt nybyggede fabrik. I kommer til at se, hvordan de producerer de her Turné. I kommer til at se, hvor vild den her fabrik er, fordi det er noget af det vildeste, jeg nogensinde har set. Det første, I skal se, det er den første produktionslinje. Det er herovre, vi starter, og det er herovre, vi kommer til at slutte. Og prøv lige at lægge mærke til, hvilken bygning det er. Der er simpelthen varme i gulvet over det hele, og lyset herinde, det er super fantastisk. Og alt det er kørt af solceller på taget over hele fabrikken, så den er helt selvfinansierende i strøm. Her kommer kassebilerne ind, og når jeg snakker kassebiler, så er det virkelig bare kassebiler. Det er en helt almindelig Peugeot Boxer, som I kan se, helt ribbet for det hele. Der er faktisk ikke sæder i, fordi dem sender de til deres egen møbelpolster og får dem polstret helt forfra. Det kommer I til at se senere. I den her position, der er de i gang med at sætte vinduer i, og det er jo de her Zeiss S7-vinduer, og det er jo ikke nok med, at de kommer i, den skal også forsegles ordentligt i forhold til, at der ikke kommer noget rust her, og det er jo noget af det, der er virkelig vigtigt, fordi får man ikke ordentligt rustbeskyttet der, jamen så er det jo et af de steder, der kan ske noget, og det er de virkelig grundige med. Der var det helt specielt ved Turné, det er jo deres isolering. Vi starter med gulvet, fordi det her, det er det XPS-isolering. Typisk bruger de fleste banemærker, de bruger Flamingo, det er de her kugler. Det her, det er jo helt presset sammen, og det er noget tykkere end stort set alle andre banemærker, jeg har set. Og det betyder, at den er vildt godt isoleret nede i gulvet. Og hvis man gerne vil have det varmt, så har de jo gjort det her. Nu ved jeg ikke, om vi kan se det her, men det er her, de begynder at lime gulvvarmen på. Her har vi underdelen på den, altså det, der kommer ind, og så kommer der ellers gulvvarme på. Og når den er færdig, hele gulvisoleringen, så skal den ind i vanen, og der har de været i gang med inden at lave deres Armaflex-isolering. Nu skal jeg sige det rigtigt. Og det er det, I kommer til at se her. Altså når vi kommer herind, så kan I se her hele vejen rundt, hvordan den er isoleret. Det er virkelig tyk isolering det her. Det er fuldstændig lydtæt herinde, selvom der er åben rundt og åben bagud her. Altså det er sindssygt godt isoleret. Og nu skal de i gang med at lægge gulvet ind, og en af de ting, de fortalte mig, som var lidt sjov, det er, at når de skal gulvet ind, så kommer de ind i en hel plade, og det er meget svært at få ind. Så bare for at lige være sikker, så har de allerede lagt noget isolering herop, for at sikre, at den ikke får nogen skrammer, når det kommer ind. Nu har vi fået styr på isoleringen indvendigt, og nu skal de til at lægge beklædning på. Og det, der er specielt ved Turné, det er, at beklædningen der ikke er lavet i træ. Den er lavet i PVC, altså plastmaterialer. Det betyder, at det ikke kan tage noget mod nogen fugt, og det er meget, meget let at tørre af. Og I kan se, nu har de lagt loftet op herop. Og det også er, det er, at I kan se nu her, er gulvet kommet i, og det er der, hvor I skal lægge mærke til, hvor tykt det er. Når man ser andre bands, så er det nede på den halve tykkelse, sådan groft sagt, og så er det jo med noget helt anden isolering, så er det ikke med det her XPS-isolering, og det er jo bare det, der gør igen, at gulvet ikke bliver koldt, når man for eksempel er på vinterferie. Det næste trin, det er, her går de i gang med at montere strøm. Det næste trin, der går de i gang med at montere vandtanken, altså den har jo den her store 100 liters vandtank, den bliver monteret i det her trin. Så vender det hernede, og så går vi ellers i gang med at montere alle møblerne. Vi kan se, at de her møbeldele, de kommer over fra deres snikkeri, og det kommer I også lige over at se, fordi det er virkelig fedt. Og de kommer færdigt samlet herinde i, og det er jo det, der er, igen, noget af det specielle ved Turné. Altså de her måder, de samler det på. Jeg ved ikke engang, om jeg kan få den op her. Prøv lige at se her. Altså det hele, det er bare sådan ligesom næsten dyvlet sammen. I stedet for, at der bliver brugt en masse skruer, så kan I se, hvordan det hele er bare lavet som paskram. Så når jeg sætter det på nu her, jamen, så passer det bare. Og det er bare nogle helt specielle materialer. Nu er de i gang med at montere spildevandstanken, altså den her 100 liters opvarmede spildevandstank. Og når jeg siger isoleret spildevandstank, så mener jeg isoleret. Det ligner en af sådan en rigtig voldsom køleboks. Og det betyder, at om vinteren, så fryser den ikke til. Bare der kommer en lille smule varme ned til den. Og det er de har fået specielt lavet til Turné, så den hænger langt over under. I samme proces, så noget af det, der er vigtigt for dem, det er jo, at ting ikke ruster. Og det er en god idé, uanset hvad, at få den til undervognsbehandling, sådan en Turné her. Men prøv lige at lægge mærke til, hvordan de hver gang, der er en skrue, der har de ikke gjort det endnu, men alle andre steder, der kan I se, hvordan de kan se det her undervognsbehandling, hvor de sprayer alle skruer til, så vi er sikre på, at der ikke kommer noget. Og det er bare en af de her ting, når man står hernede, man får virkelig fornemmelsen af, at alt det er bare så perfekt, og de springer ikke over, hvor gær der laves nogen steder. Nu er de kommet så langt, at møbeldelene mere eller mindre er fuldstændig på plads. Og nu skal de i gang med noget af det, de også er rigtig gode til. Jeg bliver ved med at sige det samme. Det er selv deres foliering. Det her, det er ikke bare den
dårligste folie. Altså de bruger noget af det fineste inden for 3M i folie. Det her med at få den til at se flot ud, fordi altså sådan umiddelbart, så ser det her jo ikke super godt ud. Det har man ikke lyst til. Men prøv lige at se, når vi kommer over og ser, når det er færdigt. Fordi det er jo virkelig noget af det. Jeg så det dengang, de arbejdede i løbet af dagen, hvor dygtige de er til at lægge det her folie på. Og det er de virkelig dygtige til. I kan prøve at se her. Altså, det her, det er jo noget af det fedeste, og det ligger bare rigtig flot. Og noget af det, jeg har fundet ud af med Tournéfolie, det er, når bilen den er ved at være 3, 4, 5 år gammel, så ser folien stadigvæk rigtig flot ud. Sæderne, de kommer også i nu. De kommer fra deres møbelpolster, hvor de får dem polstret helt om. Typisk så gør alle producenter det, at de bare lægger et sædebetræk over på, men ikke Tourné. De her, de er polstret, og det er derfor, når man kommer til at mærke dem, jeg plejer at kalde dem Audi Mercedes kvalitet, det er virkelig den fornemmelse, man får. Det sidder bare helt vildt godt på den, og det er jo noget af det, der gør, at det er lækkert at sidde i. Også at det er noget, der holder i lang tid, for det er nogle vanvittige materialer, de bruger. Nu er den mere eller mindre kørt igennem hele båndet, og nu er de ved at være færdige. De skal lige have til de sidste ting på plads, såsom bordplader og nakkepuder, og så er de ved at være klar til det, jeg synes, der er det fedeste ved Tourné, og det kommer lige nu. Noget af det fedeste ved fabrikken, det er det her måden, de gør det, når de afslutter deres bånd, altså hele produktionsbånden. De har 4 personer, som de kalder de vigtigste personer på fabrikken. Det er, når produktionen er afsluttet, og de skal køres ud af fabrikken. Der er der 4 personer, der kontrollerer den. Den første, han kontrollerer én ting, den næste, han kontrollerer en anden ting, den tredje kontrollerer en tredje ting, og den fjerde, han kontrollerer alle de ting, de andre har gjort. Altså, man er sikker på, når der er noget, der forlader fabrikken, så er det bare 100% i orden. Og det gør, at forhandleren han bliver tilfreds, kunden bliver tilfreds, og fabrikken har bare ekstremt få fejl. Det er i hvert fald noget, andre fabrikker godt kunne lære af. Jeg har i hvert fald prøvet at se, om jeg ikke kunne føre det videre i mit firma, fordi jeg synes, det er en super måde på det. Og så har de faktisk et ekstra step, og det er inde bagved, eller inde i den her glastunnel herinde. Nu er den kontrolleret, alt er som det skal være, men der er én ting, de ikke har monteret. Det er den her ramme oppe i taglugen, og det er fordi, den skal til sidste step. Når den kører ud, så ryger den ind i det rum, og der bliver den simpelthen spulet fra alle sider, hvor at vi er helt sikre på, at der ikke er noget, der er utæt, så at den kan leve i mange år. Nu er isoleringen jo godt nok sådan her, at det ikke kan suge vand, så det er ikke sådan, at man skal blive bekymret, hvis der skulle komme vand ind i den. Men herinde, der bliver den bare sprøjtet til for alle vinkler, og så er vi sikre på, at der kommer et produkt ud, som er ekstremt i orden. Nu er vi færdige inde på produktionsbåndet, og noget af det, der er specielt, prøv at lægge mærke til heroppe, der ligger kontoret. Mange andre, de har kontorbygning uden for produktionslinjen, ikke her ved Tourné. Her sidder hele ledelsen, de sidder inde midt på produktionsbåndet. Og det her, det er det ene bånd, altså her, hvor de kører rundt, hele vejen rundt. Men det er jo ikke sådan, at de tænker, nu er vi der, vi skal mere end det. Når vi kommer over på den anden side, der er nummer 2 produktionsbånd. Det er ikke sat i gang endnu. Det er der bare mulighed for at udvide. Så i stadigvæk ledelsen sidder midt i, og nu kan I se, det er den næste linje, der kommer i gang. Og ja, så tænker I, okay, det er godt nok vildt, men det bliver endnu vildere. Det er, når I kommer over og ser snikkeriet. Så er vi kommet uden for fabrikken, og nu sagde jeg jo det her med, at der var det ekstra bånd. Og jeg sagde også, at de havde solceller på taget, men de solceller, de har på taget, det er faktisk så vildt, at de producerer 10 gange så meget, som det, de har brug for. Så de leverer strøm til hele byen, og planen er jo, at når produktionen den kommer opad, så kan de klare det hele. Herinde har vi lagerbygningen, hvor det ligger helt op af produktionen. Over bagved her, der ligger snikkeriet, og det er jo det, der er specielt. Mange andre producenter, de får produceret deres møbler, ikke Tourné, de laver dem selv. Det, der jeg rigtig godt kan lide ved Tourné, det er jo deres materialer. Altså, når man hamrer på dem, så kan man mærke, at de er simpelthen solide. Og det er der altså ikke ret mange. Typisk så laver man det, hvor at det er enten pap eller papir inde i materialerne. Det gør Tourné ikke. Det er mere eller mindre massivt træ over det hele. Og det er herinde, det bliver lavet. Prøv lige at se, hvilket snikkeri. Altså, jeg er helt rystet, fordi det her det er noget nyt, jeg lige har set. Og helt nyindkøbte maskiner og robotter, og det er det, vi skal ned og se på. Jeg har ikke så meget forstand på det her, men det, jeg har fået fortalt, det er de her CNC-maskiner, som de har fået købt. Det er noget, der hedder HOMAG, og det skulle åbenbart være Mercedesen eller Audi'en, eller virkelig premium-mærke inden for det her, som laver nogle fantastiske kvaliteter. Og det er jo fedt at føre det over i vanen. Og prøv lige at se, de står bare dernede af.
Og det er jo ikke det vildeste. Det er jo herovre i hjørnet, hvor det hele begynder, fordi det er virkelig noget, de har tænkt sig om, som jeg ikke har set på andre fabrikker. Ind af de her porte, der kommer de her hele træplader. Og når de kan komme ind, så tager de ellers skaffeltrukken, får dem placeret herover ved robotten. Og robotten, den klarer mere eller mindre alt det sidste. Den gør det, at den lægger den ind på lager og lægger dem i lige der, hvor de skal være, alt efter hvad type plade det er. Og når den er færdig med dem, så samler den op og smider den direkte ind i de her CNC-maskiner, som så skærer dem til. Og det, der er fedt ved det, det er 1, det går hurtigt, det er klart, det holder prisen nede. 2, det er, at det altid laver det rigtigt. Den laver ikke fejl, medmindre den er programmeret fejl. Så fejlprocenten igen, den er sat ned, og effektiviteten er op, og det bliver bare et meget ensartet resultat, og det synes jeg er lækkert. Om bag ved mig, der er der også fyldt med CNC-maskiner, men alle de maskiner, der står her, de skal ikke betjenes af mennesker. Det er simpelthen robotten, der styrer det og fodrer dem hele tiden. Og det betyder, at de kan arbejde hele natten, og der igen, effektiviteten den er helt i top, og alle materialerne, de er bare helt perfekte. Det her, det er ikke helt færdigt. De er i gang med at færdiggøre deres malerværksted. Et helt nyt malerværksted, hvor de kan sætte deres egen præg på bilerne. Og herinde, der er en af deres malerkabiner. Altså, det er nogle vilde forhold. Jeg håber, I kan fornemme, hvilken fantastisk fabrik det er, og hvor detaljeret de er med alle ting. De er virkelig, virkelig nørdet hernede, og de er 100% dedikeret på det, de laver. De elsker deres arbejde, og det er en familievirksomhed. Det er både sønnerne, der arbejder, det er faren, der arbejder her. Altså, der er noget virkelig passion hernede, og det elsker jeg. Og så igen, de her superbiler, det er virkelig, virkelig, virkelig fedt. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like, og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på vores kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en ny video op. Tak fordi I kiggede med.